I denne her video skal vi se på 5 tips til at tage billeder af en håndboldkamp. Mit navn er Adam Bilstedt, jeg kommer fra fotografikurser, og i dag der er jeg i Hadsten for at fotografere en U12 håndboldkamp. Og jeg vil gerne samle op på de 5 tips, som gør, at man kan tage lidt bedre billeder i de her forhold. Første tip, det handler i høj grad om lyset. Når vi ser sådan en hal som den, vi har herinde, så er der ikke så meget lys, som man skulle tro. Og man skal simpelthen lade være med at være bange for at gå op i de høje ISO'er. Jeg har siddet og skudt den her kamp på 3200 ISO, fordi det er nødt til for at kunne have en ordentlig lukketid. Jeg har et objektiv på, som kan gå blende 2,8, men jeg vil være på minimum en 250 sekund, og så havde jeg altså ikke noget valg ISO 3200. Tip nummer 2 handler om hvidbalance. For en ting er, at der ikke er ret meget lys. Noget andet er, at det lys, der er, det er noget møg. Så derfor så er det første, jeg gør, før jeg fotograferer sådan en kamp, det er, at jeg lige smider et gråkort på gulvet, tager og indstiller min hvidbalance efter det, sådan at de billeder, jeg ser bag på kameraet, ikke ligner møg. Jeg ved godt, at jeg sagtens kan justere min hvidbalance bagefter i Lightroom eller Photoshop, eller hvad jeg nu bruger, men det er bare meget rart, at når man sidder og vurderer billederne undervejs, så er de ikke alle sammen gule og underlige. Så brug en ordentlig hvidbalance. Tip nummer 3. Gå lavt. Vi har en tendens til, at vi gerne vil stå op og fotografere, og i sådan en hal som her, der kommer jeg så til at fotografere enormt meget halvgulv og nogle spillere, der ikke ser ret store ud, fordi de er faktisk ikke ret store. Så derfor, så det jeg gør, det er, at jeg sætter mig ned eller lægger mig ned, går så langt ned som muligt, så jeg fotograferer lidt nedefra. Det får sådan nogle spillere som de her U12 piger til at se meget større og meget barskere ud. Og det er lidt det, vi gerne vil have, når vi er ude at lave sportsfoto. Tip nummer 4. Fokuspunkter. Jeg er ellers en stor fan af at kun bruge det midterste fokuspunkt og den slags. Men her, der går der altså stærkt. Så derfor, så her, der slår jeg flere fokuspunkter til. Enten dem alle sammen, eller også en zone i midten, sådan at jeg ved, at jeg kan fokusere der. Kommer jeg til at komponere skide godt? Nej, det gør jeg ikke, for mit fokus ligger altid i midten. Men så kan jeg altid gøre det efterfølgende i beskæringen, fordi med 42 megapixels, så har jeg masser at skære i. Så hellere skyd lidt mere bredt, have fokus i midten og sørg for at få nogle af billederne til at blive skarpe. Og det bringer os så til tip nummer 5, nemlig tag mange billeder. Høj hastighed på kameraet og så nogle bursts af billeder, når der sker noget. Vi kan ikke sidde og vente på det helt rigtige øjeblik og så trykke på knappen og regne med, at alt hvad vi gør, det er fuldstændig forrygende fantastisk. Der er en masse ting, som ikke er keepers. Så bare tag en masse billeder og lær at sortere dem. Tag de 5-10 billeder, som er rigtig gode, og vis dem til verden. Og resten, ja, de er egentlig ret nemme at slette bagefter. Det var 5 tips til bedre sportsfotografi i en hal som denne her. Husk, at hvis du kan lide denne her video, og du gerne vil se mere, så abonner på Fotografikurser på YouTube, og fortæl en ven om, at denne her kanal den findes. Vi ses. Hej.